Kender du det, at du har gået og sparet sammen til en rigtig god feedback, og så får du den ikke afleveret? Eller du får den afleveret, og så tager idioten ikke ordentligt imod den, eller misforstår det, du prøver at sige? Eller kender du det, at du selv har fået en feedback, og så har kraftidioten, der giver den til dig, ikke rigtig forstået din situation, eller feedbacken kommer mest til at handle om den person selv? Eller måske det aller værste, hvis du har oplevet, at du hverken selv giver noget feedback, eller rigtig får noget fra andre. Alle tre ting stammer ifølge vores erfaringer og forskning fra de samme tre store misforståelser af, hvad feedback er. Og de næste par minutter vil jeg prøve at give dig sådan en teaser på, hvad det vil sige at gentage feedback. Og så håber jeg, at du får lyst til at gå ud i din egen organisation og udrydde de her tre misforståelser. Den første store misforståelse er den her. Burgermodellen. Ideen om, at feedback skal serveres sådan med en blød anerkendende bolle først, og så kommer det proteinrige kritikken i midten, og så kan vi slutte af med noget blødt brød, venligt anerkendende til sidst. Problemet med burgermodellen er, at det afgørende for feedback er ikke, hvordan du blander positivt og negativt, eller hvordan du formulerer din feedback. Det afgørende i feedbacken er, om den, der modtager det, er aktiv i at bestille feedbacken og sørge for, at der kommer brugbar feedback. Noget, som vedkommende har tænkt sig at bruge til noget. Så i stedet for at tænke i en burgermodel, så vil, hvis man skulle lave et billede, være smartere og snakke om en China-box-model. Så man i stedet for siger, her er den burger, jeg har gået og lavet til dig, i stedet for at sige, goddag, hvad vil du gerne have i din feedback i dag? Det vil være bedre. Så ud med burgermodellen, hvis du støtter mig. Anden store misforståelse i feedback, det er, at feedback er en gave. Det antyder ligesom, at mere feedback er bedre feedback, og lige meget hvem du får en gave fra, eller lige meget hvad der er i den, så skal du være glad for den. Det ved vi alle sammen godt, at det passer ikke, når det gælder feedback. Det passer ikke, fordi i virkeligheden er vores mulighed for at tage imod feedback ganske begrænset. Vi kan simpelthen ikke kapere ret meget af gangen. Så vi skal være super omhyggelige med at få feedback lige præcis på de rigtige ting, fra de rigtige personer, på de rigtige tidspunkter. Så i stedet for at tænke om feedback som en gave, vil det være bedre at tænke om feedback som en indkøbsseddel, hvis man endelig skulle sætte et alternativt billede på det, der hedder, jeg vil gerne have det der fra slagteren, jeg vil gerne have den kage fra den bager, og den kage fra den anden bager. Jeg kunne godt tænke mig den her feedback fra Louise, jeg kunne godt tænke mig, at Lars gav mig feedback på næste gang, jeg gør sådan og sådan i skift. Så ud med feedback som en gave, lad os håbe, at I aldrig hører det igen. Den sidste af de store misforståelser om feedback er ideen om fisken på disken. Jeg vender lige lidt med at tage den. Ideen her er, med fisken på disken er den endegyldige feedback. Der hvor du virkelig får smidt sandheden på bordet og får snakket om det en gang for alle. Det er ikke en hensigtsmæssig måde at bedrive feedback på. Det ender ofte galt, og personerne, der er involveret i det, går skuffet derfra, og der bliver mindre feedback af det. Folk kommer simpelthen til at efterspørge mindre lyst til at få feedback. Og det er det værste, der kan ske. Så kommer der aldrig en feedback-kultur ud af. Så i stedet for at se dig selv som fiskehandleren, der hiver en stor røget makrel op på disken, så er det bedre at tænke dig som en feedback-pusher, der går rundt i din organisation og får folk til at have lyst til at få mere feedback. Så feedback, der ikke er motiverende, det er dårlig feedback. Målet er mere feedback. Så kan kritik og spark i røven kan godt gøres på motiverende måder, men målet er at få mere af det. Så derfor skal vi også ud med fisken på disken eller fisken på disken. Det var de tre vigtigste misforståelser omkring feedback. Der er flere af dem, og vi har udviklet metoder og skrevet artikler om dem, så du kan klikke på linksene rundt om siden og se, hvordan vi arbejder med det. Men først og fremmest så håber jeg, at du har fået lyst til at udradere de her tre misforståelser i din organisation.